Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg vil igen forsøge at gøre noget omkring det her med post. Fordi, som du nok kan se, så ligger der en pakke her, og der ligger en pakke her, ikke også? Og man tænker, hvad er nu det for noget? Jo, det er simpelthen noget, jeg faktisk er lidt fascineret af. Det her, det er ikke en sponsoreret video af noget af det, som jeg bringer op på bordet. Men der er faktisk nogen, jeg synes, jeg vil rose. Det bliver ikke lige den der. Den skal have ros, for det gjorde det dalen flyt med hurtigt. Den her derimod, den har jeg bestilt den 13. april og fik den i dag. Den har været inde og ude af landet. Den har været i Norge, Sverige, Danmark, Holland, Kina, Holland, Sverige, Holland, Kina. Altså, det var bare frem og tilbage i oceanet af tid. Og jeg var sådan lidt, hvornår lander den her? Så gik jeg ind og tilføjede den ind på min app ved PostNord. Og så fik jeg den i dag. Endelig langt om længe. Så jeg vil lige gå ud og hente en saks. Sådan der. Det her, det er en, jeg har ventet på, fordi jeg engang... Jeg har ventet på den lige siden den 13. april. Og jeg vil så ikke rose Post Danmark i dag heller. Og jeg har altså haft en masse god tillid til dem, og de har leveret en masse gode ting og sager og sådan noget. Og det her, det er en glaskugle. Og nu er jeg så spændt på at se, hvordan den egentlig har det. Fordi man har valgt at sende den afsted i en kasse, der er fuldstændig smadret. Det skal PostNord selvfølgelig ikke have skilt ud for. Jeg håber ikke, at den her den er fuld af riser og alt muligt, efter den har haft den her tur her. Åh, det kunne faktisk godt se sådan ud. Den har fået sine mærker. Nå, det er jeg lidt træt af, for det var ikke meningen. Ja, den har fået masser af mærker. Den er jo ikke brugbar for filen da. Øj, mand. Så er nogle bøvehoveder. Nå, vi ligger den lige herude. Se, den her derimod. Edvard, tror jeg, den hedder. Evermart. Evermart.dk. Det er ikke en reklame, men damn, de leverede hurtigt. Jeg bestilte den i går kl. 14.30. I går bestilte jeg den her pakke her. Den lå ude i min postkasse i morges kl. 5.44. Der lå den ude i min postkasse. Hvem har leveret den? Jo, det har dem, der hedder Dave. Det må jeg nok sige, det er eddersprudt med hurtigt. Altså, det er jo en levering inden for sådan lige hurtig regning, 12 timer eller sådan noget. Det var den dur. Ej, måske plus. Men det synes jeg stadigvæk er ualmindeligt hurtigt. Så lad os lige få den flækket. Så kan vi ligesom komme videre i teksten. Fordi det er egentlig ikke det her, jeg har lyst til at snakke om. Det er det godt nok, ikke? Sådan der. Hvad er der her i? Jo, der er noget batteri, en lader til, til GoPro, og har et batteri. Så det bestilte jeg, fordi jeg skal ned og gøre noget fantastisk sammen med en anden YouTuber. Og det glæder jeg mig meget til. Det har jeg sagt et par gange i videoer. Og det er Kevin Pedersen og en musikvideo. Og det kommer der selvfølgelig. Jeg satser på at lave noget bagom kameraet og få noget hyggeligt ud af det. Så det kommer der en video om på et eller andet tidspunkt. Who knows? Hvornår? Det ved vi ikke. Så det næste, det er en fredag, hvor der er helligdag. Jeg bestiller ting om fredagen. Og så bestiller jeg noget igen om lørdagen. Den ene ting, det er en græsklubmaskine. Den bestiller jeg, og det er et dansk fragtmand, der leverer den. Den får jeg allerede mandag. Og nu tænker jeg sådan lidt, altså der var helligdag fredag. Lørdag og søndag, der er ikke nogen på arbejde. Alligevel så får jeg den mandag. Det synes jeg er rimelig godt gået. GLS leverer faktisk akkurat på samme måde. Jeg får tingene der om mandagen. Så har der lige en enkelt pakke, som de ikke fik med. Og den ligger så op i den lokale Big Stack, så den kan jeg hente om tirsdagen. Der må jeg da godt nok lige sige, at PostNord de igen har fejlet. Derudover så har jeg så den der pakke der, hvor jeg betaler 12 på. Den får jeg heller ikke noget for. Jeg ringer ind til dem, og så snakker jeg med dem for at høre ad, om jeg kan få nogle af de penge tilbage. Jamen, så skal jeg over have fat i en anden afdeling. Jamen, hvorfor delen er så, at I sidder her og er i kontakt med mig og så videre? Hvorfor har man så ikke en direkte kontaktlinje til dem også? Der skal jeg til at skrive en mail og alt muligt, så det er sådan, og jeg ringer jo ind til dem, fordi jeg tænker, det er meget smart, så kan jeg lige komme i kontakt med dem. Men det hele det går ud på, det er, at vi er ved at nærme sommeren, og jeg skal ud i haven. Så jeg vil sådan set sige, skal vi ikke lige rulle den intro der, og så lade det her være åbningsceremoni for det. For der er en masse pakker, der skal pakkes ud, og en masse udstyr, der højst sandsynligt skal samles, og noget, jeg ikke ved, hvordan jeg gør, osv. Og det, jeg ikke ved noget om, der tror jeg går over og spørger min nabo, du vil lige ringe til en ven, eller sådan et eller andet i den stil. Fordi jeg er ikke vant til motoriseret udstyr. Og det har vi vist alle sammen fundet ud af, dengang jeg havde havetraktoren. Og grundlaget for havetraktoren, den røg ud. Der var en skoledrengs far, der kunne bruge den til noget, så den fik han. Og så købte han den for en lille fornuftig pris. Og hvad så nu? Jo, nu har jeg købt en græsklubmaskine.
Så kan jeg få noget motion også. Og samtidig så har jeg købt noget andet. Men lad os rulle den der intro, så finder jeg pakkerne frem imens. Og så skal jeg lige love for, at vi skal flække noget skidt. Velkommen tilbage efter min lækre intro, som Svante Brink har lavet til mig. Første pakke. Aner ikke, hvad der er i. Jo, det gør jeg faktisk måske. Der er noget med, det står på siden. En løvblæser. Nå, så ved vi det. Det vidste de før, jeg gjorde. Så det her, det skal bare åbnes, og så skal vi have fundet ud af, hvad der er i, og hvad vi kan bruge det til, og hvordan, og hvor læs. Og så skal jeg finde ud af, hvor meget værktøj jeg skal have i gang i, fordi jeg har også bestilt, som sagt, en græskermaskine. En løvblæser simpelthen. Den er pakket ind i sådan en der, og så er der lige sådan en der også. Det skal nok blive godt. Ja, og så roterer den bare rundt der, og så siger det, og så blæser den helt vildt. Ja, jamen, det glæder vi os meget til at få det prøvet af. Og den her, det er sikkert sådan en, der skal sættes på der. Ja, okay. Og der er vel nogle skruer med til det også et eller andet sted, som højst sandsynligt ligger herover. Inden jeg pakker det alt for meget ned. Der ligger noget skrueværk. Nej. Ingen skruer er der nok af. Jamen, så må vi gå ud fra, at det bare skal trykkes sammen. Vi krydser fingre. Jeg lader lige ved med at smide for meget væk, fordi lige nu der går vi bare hurtigt lige igennem det, og så finder vi ud af, hvad der er i. Og der må vel være et eller andet, der er i til at samle den. Næste. Det her, det var den, jeg var over at hente over i butikken, som de ikke lige kunne levere samme dag. Men det går jo nok. Jeg fik den jo. Jeg må sige, at leveringen har godt nok været hurtig, så jeg har været lidt imponeret over dem der kære leveringsfolk der. De har været leveringsdygtige. Hvad er det her for noget? Det er en forlænger, tænkes det, eller hvad? Jamen, man kan ikke rigtig sige, der er så meget andet, der kommer efter her. Nu ved jeg det. Nej, der kommer noget ud af den der. Tror jeg, det er meningen. Tilbage med den igen, inden jeg får ødelagt for meget. Sådan. Sådan, tilbage med den. Og så skal den prop højst sandsynligt sidde der. Yes, godt. Her i, der har vi en... Ja, det kan I jo godt se. Det er sådan en fin afbillede tingest der, ikke? Så det er bare godt. Lad os lige se, hvad har vi her i ud over den? Noget andet? Nej. Det er simpelthen seletøj til min nye legetøj. Godt. Væk med den. Og det her, det er simpelthen en kantskærer. Okay. Og en kantskærer, hvordan ser den ud? Den ser simpelthen sådan her ud. Nej, der er hjul til hele pivetøjet. Er der så også en klinge med, eller? Og det er simpelthen den der. Nå. Så kører den ellers bare rundt, og så kanter den simpelthen bare lige. Wup, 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 wup. Ja, det var da godt nok crazy. Det skal vi lige have fundet ud af, hvordan det også fungerer. Jamen, jeg har noget at se til her. Det bliver så godt, det bliver så godt. Jeg købte sådan en en med 8 dele til. Så tænkte jeg, så må jeg da være dækket godt ind til at kan lave det, jeg skal lave ude i haven. Uden at stå og mangle noget, så tænkte jeg, det var også træls, jeg ikke lige fik den. Og gav de der 100 kroner mere, eller hvad det nu må være, for at man ligesom får hele pakken samlet. Så jeg tænkte, nu skulle jeg nok kunne klare mig ude i haven. Og så bliver det bare en fin have. Bortset fra, jeg er ved at drukne i mælkebøtter. Så hvis der er nogen af jer, der har et rigtig, rigtig godt... Nej, en trakt. Nå, det er godt. Nå, den der, yes. Der er der tråde, og så er det et hul, og så er det noget med, at så skal den rotere rundt her. Og så laver den... Det, den gør, det er, at den går hen og renser op, så vidt jeg ved, på din belægning. Så den skal bare hernede i, og så får den lige låg på igen, så har vi de ting samlet. Og dertil, der købte jeg noget ekstra tråd for at være sikker på, at jeg har rigeligt, for jeg kunne forestille mig, at plastik og sten og jord, det går nok stærkt med at slide dem op. Så jeg købte lige noget ekstra. Og samtidig så har jeg købt noget motorolie. Og jeg har hørt, at min græsslåmaskine skal køre på noget, der hedder totakt. Nej, det var 98 blyfri, den skal køre på. Og så har jeg købt en trakt, så jeg ikke spilder ud over det hele. Tænkte jeg, det var nok en god idé. Man ved aldrig. Jeg tager lige stille her til side også. Sådan der. Og så har vi simpelthen det her store skrummel herover. Og den vejer altså godt til, og der skulle vist være nogle flere dele her i. Skal den vende? Skal vi vende den nogle gange også? Yes, sådan der. Okay. Den er simpelthen bare fået en ordentlig klat tape her og der, alle vejene. Og så har de sat sig på. Det holder hjem til Brian. Det har de så gjort. GLS har været meget, meget flinke og været meget, meget søde til at passe på mine varerne, Arne. Synes jeg, det virker til. I forhold til det med den glaskugle der, det er godt nok meget irriteret over, man giver... Jeg tror, jeg gav 149 kroner for den glaskugle der. Og så her for et par dage siden, der fandt jeg lige ud af, man kan jo få den samme glaskugle i Viborg.
til, var det de samme penge? Og så skulle man ikke engang vente så længe. Og jeg synes, at jeg har søgt nettet tyndt, men det er jo åbenbart ikke godt nok søgt i hvert fald. Det er da helt sikkert, det jeg er kommet frem til nu. Aner ikke, hvad det er for noget andet end en bæresel, og hvordan han skal være det ved jeg heller ikke. Det finder vi ud af. Derovre med dig. Så har vi et håndtag. Det må det næsten være. Det ligner et håndtag. Vi tager det for et håndtag. Så er der en motorsav her. Kan jeg få skåret min hæk ned, fordi den har også drillet mig lidt. Jeg har været op imod den hæk der, og jeg er kommet til at lade den vokse måske lidt over hovedet på mig selv. Og det er altså ikke super smart, når man har en hæk. Jo tykkere grenene bliver, jo mindre kan min egen have, hvad hedder sådan en, den hedder hækklipper, klare det. Jo tykkere grenene bliver, jo værre bliver det faktisk. Så det vil sige, at vi skal have noget kæde derind og noget, og så skal vi have den sat på der. Så det der olie der, det er til at smøre skidtet med. Yes, godt, super. Så skal der simpelthen ligge en klinge. Der var ingen klinge, men der er en kæde. Så mangler der vel lidt eller andet, tænker jeg. Den virker stadigvæk tung. Hvor delen er den gemt sig hen? Så lige der, Brian. Okay, finder. Den må jeg lige kigge på. Skal vi ikke kigge på den også? Nej, hvor er det fint. Den er så fint. Det var nok ikke særlig meget, den stikker udenfor den der. Bare det er nok til at holde den på plads der. Og så har jeg en buskryde og klinge. Men altså, jeg tænkte lige så godt bare gå all in, når jeg nu skal have sådan noget her. Så der er en masse samlet ting her, kan jeg godt se. Og det tænker jeg måske, jeg laver en timelap af, sådan, så man ligesom kan få en idé om, hvad det egentlig gik ud på, hvad jeg har fået, og hvad blev det til. Ja, det tror jeg nok. Det vil være en god måde at bringe jer ind i det på. Jeg har glemt at aflevere den her. Sådan. Sådan derovre også. Så har vi den her. Den tilhører simpelthen selve maskineriet. En del af et håndtag. Ej! Der kommer små værktøjsdinge nu. Der var en mikrofon. Sorry. Simpelthen brosyren. Forvirringsapparatet der. Yes, godt. Værktøj til at samle det med. Fint nok. Og hvad det her så er for noget, det må være et skjold til. Der må ikke komme klinger i, der må gerne komme den der 3-punktsskæring i, og så en 4-punktsskæring i. Så det vil sige, at det er simpelthen mit skjold til, når jeg skal beskytte mig selv mod flyvende tingester. Der var ingenting i den pus der var med dig. Så havde vi kæden i den her, der ryger lige hernede. Ej, ved selve apparatet her. Skal jeg se, om jeg kan få det op uden at smage noget. Benzin og oliedreven og mig, som bare ikke har en noget som helst forstand på det der her motor. Skal jeg simpelthen rende rundt med sådan en her, og så prøve at se smart ud, eller få det til at få haven til at ligne noget til sidst? Eller? Jeg tror bare, jeg ligger den, inden jeg kommer til skade. Og ja, jeg har haft tegndrengene op, men igen, det er jo også haven. Der skal noget til, for det ligesom kan komme til at se ordentligt ud derude. Så har jeg også en rigtig hæksaks. Sådan en har fulgt der også med, så ikke nok med motorsaven er der, men hæksaksen er her faktisk også, og den er lige her. Lige så fin, og så med en forlængerstang til os, eller hvad? Nej, det er selve den. Nej, jo, det er en forlængerstang til den også. Væk med dig. Da-da. Stinger har vi nok af i hvert fald. Så kan vi vide, om vi kan lave sådan en 16 meter lang stang, og fælde hele haven. Der er simpelthen lige, der er nogle farlige skarpe tænder. De får lige lov til at beholde det der på. Og så går jeg bare over og lægger den her over. Så siger vi, det var hæksaksen. Og græstrimmeren. Og der var ikke mere i den her, nej. Så ryger den her over. Så har vi den sidste ting her. Hvad var det egentlig? Der er ingen tegninger på. Den vil ikke fortælle mig, hvad det er. Så det bliver godt nok spændende, hvad det kan være. Det er til selve græstrimmeren. Det er rotorhoved til græstrimmeren, tænker jeg. Eller også er det en hi-hat med meget dårlig lyd. Jamen det var sådan set det. Nej, nu gjorde Brian belag. Der ryger jeg lige på igen. Den skal selvfølgelig, det er linksgevind eller modsat gevind, fordi den har en rotation. Så for at den ikke skal flyve af, så skal du først dreje modsat. Af hvad du normalt vil gøre for at stramme noget. Ja, selvfølgelig. Og så har vi faktisk ikke mere her i. Nej, ud med den. Og har heller ikke mere dernede. Nej, godt. Sådan der. Så firmaet her har jo faktisk været ret effektivt til at levere varenejeren. Det må jeg give dem. Det må jeg godt nok lige give dem. Yes, så er der den her store krabat her, og den vejer bare sådan der. Så skal vi have en græslåmaskine, så jeg kan komme ud og spacere lidt. Det kan faktisk godt være, det er fjollet at pille den op på bordet, fordi nu skal jeg have den ned fra bordet for at tage den ud af kassen. Vi ser lige, hvordan det går. Og selvfølgelig, man kunne godt have givet jer et ovenfra ned kamera, men det fik jeg ikke lige gjort. Der er så mange ting, man kunne have gjort, ikke også? Det skal jeg også lige vide. Mange ting, man kunne have gjort. Det har jeg valgt at ikke gøre. Jepper. Hernede i, der har vi den her. Hvad er dette? Det er opsamleren. Selvfølgelig. Aha.
Det er en opsamling. Det skulle gerne være sådan en 3 i 1 græsslåmaskine. Bio, udsmider og bagudkast, eller hvad filen sådan noget nu hedder. Men det skulle i hvert fald gerne være en 3 i 1 græsslåmaskine. Det tror jeg faktisk, det bliver tosset godt. Jeg skal bare se, hvordan jeg får den her op, uden at... Og lige pakket den ind også der. Sådan der. Er der så hjul på? Ja, der er så. Det, jeg troede faktisk, jeg skulle til at sætte alt for mange ting sammen her. Men det lader ikke til tilfælde. Så er spørgsmålet bare, hvordan jeg får den ud af kassen. Sådan her selvfølgelig. Ja, nemt. Ja. Se, og så skal den så nok sættes på den der pind der. Sådan der. Så tager du lige den, så kører den der ned der. Over der, over der, over der. Var det en god idé at starte ud i siden, Brian? Ja, det var det. Det var en rigtig god idé at starte ud i siden. Sådan der. Så er der styr på den. Og så er der et fint lille håndtag her. Jeg overvejer lidt, om jeg kan løfte den sådan der. Det kan jeg ikke. Skal jeg virkelig skille den her kasse ad, for at det kan lade sig gøre? Eller tør jeg? Kan jeg? Det her, det går galt. Jeg har lidt på fornemmelsen, at det nok skal gå galt. Det er en plastikramme. Jeg tager lige og sætter ned på gulvet, og så kæmper jeg lige lidt med den. Au. Og I kan ingenting se, vel? Hvis jeg skulle komme til skade og sådan noget, så tænker jeg, det er bedst at holde det udenfor. Jeg er syg, som ikke... En af de mest kav måder, jeg nogensinde får fat i en græsslåmaskine på. Så fik jeg da vist lige min unge pige kulør tilbage. Bob, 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 bob. Skal vi den bøjle der op og stå? Sådan der. Og der på den bøjle der, der skal den her selvfølgelig monteres. Vi alle sammen kender udseendet på en græsslåmaskine, ikke? Så der er der vel ikke nogen grund til at gå i detaljerne med. Sådan der. Det er måske lige før, vi skal gøre sådan der. Yes. Nå, vi skal have fundet ud af, hvordan og hvorledes vi får tingene sat sammen. Hold op. Prostostønder. Prostostønder. Ja, jeg er ikke helt ung længere. Der var kopholder til. Oh yeah. Så hvis du har en stor græsplæne, som jeg har, så er det rigtig godt med en kopholder, så kan du lige få noget vand undervejs. Hvis jeg slipper den der, ruller du så ned i bordet? Nej, det gør du ikke. Se, kopholder også, mand. Det passer forhåbentlig til en dåsebajer. Jeg håber godt nok. Ellers så er det... De ser godt nok meget små ud, som om de ikke rigtig kan holde til noget. Eller altså, at det... Ellers så skal det være sådan en kaffekop, der... Nå, dem skulle de nok have lavet fleksible. Og igen, bare tanken om, at de er med, det synes jeg egentlig er rimelig sejt. Lad os se, hvad har vi herovre? Der var noget, der faldt på gulvet, var det ikke det? Lige der, blik. Nej, det var der faktisk. Okay. Græsslåmaskinen. Den del lige bare ud og slå under græs. Der er også lige en plastik. Udsmigeren, den er der. The Balancer. Nej, det er så ikke, Brian. Okay. Ej, det er faktisk løgn. Du behøver ikke engang værktøj for at klare det her. Det er sådan, det er. Det synes jeg faktisk er lidt sejt. Jeg troede, jeg skulle over i værkstedet og have fat i 70 stykker værktøj for at kunne klare den her opgave. Altså godt nok se, at der var en enkelt skrue hernede i, hvor den så ender til. Det ved jeg så ikke, men det fortæller forbrugsforvirringen formentlig, hvis den ikke er til den her jøber. Men jeg tror simpelthen, jeg vil samle den her, så lader vi det være det. Og jeg kan også se, at den siger 27, så der gik lige en halv time. Tiden går godt nok hurtigt i godt selskab, hva'? Ja, den gør så godt. Jamen, du får lige en timelap på mig, der får fjollet rundt med det her. Se om jeg kan få det til at hænge sammen og blive til noget. Ja. Timelap, kom ind op. Det er jo sommer, og det er tid til haven. Jeg tror faktisk, at jeg vil til at i gang med at slå noget græs, så snart der bliver tørvejr, fordi det skal det nok helst være. Og det jeg godt kan lide ved den her, en af grunden til, at jeg valgte den her, det er, at man kan sætte en haveslange, vandslange på her, så kan man nemlig skylle skjoldet, så det ikke sidder med alt det her snask indenunder. Det synes jeg er en rigtig, rigtig lækker ting. Det var sådan set det for i dag. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Så ligger mit skjold, min kapsel den ligger der, og du står der, og der er langt imellem os, så det er noget rigtig. Det er det. Jeg kommer lige over og lægger kapslen på. Tak for nu. Jeg står lidt over her, om jeg skal tage og samle nogle af de der ting, der ligger der nede på gulvet, eller det er bare sådan, nu er jeg pakket ud, nu er jeg kommet videre i teksten. Eller om jeg skal faktisk gøre noget ved. Ja, så gør vi det.
Tak for nu. Tak fordi du kigger ind. Mit navn er Brian Holdenflyvende. Pumlet, pumlet, pumlet. Yes.